Hej, vi vil lave et Get to Know Us tag, og så har vi 20 spørgsmål, og det vil vi jo så svare på. Hvad vi hedder, og jeg hedder Laura. Og jeg hedder Mette. Og så er det vores yndlingsblomst. Og min er nok en marguerit eller orkidé. Min det nok rose, tror jeg. Det tredje spørgsmål, det er, om vi vil gå i hæle. Eller flade sko. Flade sko. Ja, flade sko. Score i gode karakterer. Og jeg ligger nok sådan. Kommer an på hvilket fag, synes jeg. Okay, engelsk, det er måske ikke lige mit bedste fag. Spiser vi pomfritter med en gaffel? Nej. Vil du giftes på et tidspunkt i dit liv? Altså, hvis jeg har fundet den rigtige, så vil jeg da gerne, men altså, jeg gider ikke giftes med en eller anden random person. Ja, man gider ikke giftes bare for at blive gift. Nogle fobier? Jeg hader krokodiller. Alle former for krybdyr og havdyr kan jeg faktisk heller ikke lide. Jeg hader hvaler, hajer, blæksprutter, edderkopper, slanger, havdyr og krybdyr og store dyr, højder. Fugle kan jeg heller ikke lide. Jeg tror bare, jeg har krokodiller. Har du nogensinde haft en nær død oplevelse? Altså, jeg var engang ved at falde ud af et tårn, men jeg var overhovedet ikke ved at dø. Det har jeg. Jo, jeg blev kørt ned af en bus. Det skal vi ikke tale om. Drikker du kaffe? Nej. Er det sødt, når en dreng kysser dig på panden? En stor puffet kjole eller en kort festkjole? Kort festkjole? Ja, det kan man på, hvor kort. Bare ja. Sådan Jeg kan ikke lide sådan nogle store... Er dit hår løst eller sat op i dag? Sat op. Are you kidding me? Yndlingsfarve? Blå. Sådan en mørkeblå. Men nogen siger, at det ikke er en farve. Bliver du nemt forelsket? Nej. Jeg har ikke været forelsket endnu. Nej, det synes jeg ikke, jeg gør. Hvad lægger du først mærke til ved en dreng? Der står fyr. Nej, du kommer ikke. Hår, tror jeg. Øjne måske. Altså, jeg ser tøjet først. Ja, okay. Sådan, ja. Det er så også rigtigt nok. Fordi for det meste, så står man jo ikke sådan lige sådan op ad dem. Kan du lide at holde i hånden? Altså, det kan også igen an på, hvem det er. Altså, piger, det har jeg det sådan fint nok med, men hvis det bare er en eller anden af mine venner, så ville jeg nok synes, det var ret akavet. Bare sådan, hej. Vil du forlade huset uden make-up? Ja. Ja, okay. Det kommer an på, hvordan man ser ud den dag. Ej, det vil jeg godt kunne. Hvad? Hvor gammel er du? 13. 14. Hvem var den sidste, du sendte en besked til? Mette. Yes. Ting, du ikke vil forlade huset uden? Tøj, jakke, bil kunne jeg ikke så godt forlade huset uden. Det kunne et supermarked ville jeg nok ikke, fordi jeg bliver altid væk. Sko og tøj, ja. Jeg ved ikke. Ja. Der er ikke flere spørgsmål. Hvis du ser den her video, vil du nok gøre, så kan du da give forslag til, hvilke videoer vi der skal lave. Deroppe og... Der, tror jeg. Der. Eller nej, det er der. Like. Her. Abonner. Like. Abonner er også dernede. Og ja, abonner, kommenter, like og... Abonner, har vi sagt det. Så og del vores kanal. Det er jo sådan set det. Ja. I må have det godt. Nej, det var det.